Hej, goddag til den her video. Mig og Benjamin, vi laver en video på YouTube, bogstaveligt talt. Og Egg Wars. Jeg håber, I kan lide den. 3, 2, 1, nu. Du skal købe det der obsidian for 6 diamonds. Så skal du dække dit æg. Hvor er mit æg? Det er glas. Hvor er glas? Det er oppe på de der obsidian-stange. Nå, Deroppe er det æg, og så skal du smadre ægget, så kan du ikke spawne mere. okay. Jeg har fået rustning. Der er en bowl-maskine. Jeg har jo en guld. Okay. Diamond. Du har diamond-rustning på. Ja, jeg har taget de der op, der var nu. Må man gerne tage diamond? Ja, Okay. selvfølgelig må man det. Det vidste jeg da ikke. Ikke mere tegnefilm, men om lidt på Ultra skal Aster Undskyld, der er lidt hvad hedder det nu, larm i baggrunden. Obelix' Nej. forelskede og tager gaver med. 6 diamonds for 6 stykker. Her må de ikke få en grinelektion. Og det næste gik det, der hedder grisen. 11, fordi jeg har lagt 11 stykker. Tag med i Cirkusrevyen og få et sjovt tilbageblik på 2015. Lige om lidt altså her hos os på DR1. Over på DR2. Og jeg kommer til at ødelægge mit eget æg. Jeg kommer til at ødelægge mit eget æg, så jeg sætter bare en sandblok som æg, hvis man kommer til at ødelægge sit eget æg. Så skal man bare starte med en sandblok. Det her, det er Anders. Han vil gerne udfordre jer til en omgang alle mod en. Anders tror nemlig, at han er bedre end I er til at gætte, hvor mange point Joachim scorer, når han bakker lastbilen med bilen ind i målskiven. Så hvad tror du? Han rammer på, tror jeg. Hæng på, så får I svaret om et lille øjeblik. Jeg rammer ikke lige lidt. Nej. Jeg er ikke smadret dit æg, du kan stadig respawne og gå over og dræbe mig. Jeg er ikke henne med min base. Så du går over til den. Det her, det er Benjamin. Der Jeg fejler totalt. Filme min. Nu kan du stadig gå ind på din base, men nu kan du ikke respawne mere. Det. Jeg vandt!